tipslap. Så man starter med at gøre sådan her med sit papir. Så det ser sådan her ud. Så er der en lille trekant. Og så henter jeg lige en saks. Og så har jeg hentet en hvid saks. Eller nej, ikke en hvid saks. Jeg har hentet en saks. Nu skal jeg egentlig bare klippe hele vejen ned, så vi kun har trekanten. Nu ser mit papir sådan her. Så nu der folder jeg egentlig bare den her ud. Så folder jeg over midten. Sådan her. Og så folder jeg den ud igen. Nu har jeg sådan et kryds. Sådan. Eller? Ja, det er lige min kusine. Hej. Så putter vi vores hjørner ind i midten. Og det gør vi egentlig bare med alle hjørner. Okay, så nu burde det meget gerne at se sådan her ud. Jeg er Victorias kusine, hvis I ikke ved, hvem jeg er. Jeg viser altså ikke lige mit ansigt. Men jeg siger bare lige 3 ting her, og det bliver hurtigt. Jeg har også en kanal, som hedder Ella. Eller hedder den snabelag Troels. Troels Højer 1, 2, 3, 4 måske. Nej, den hedder 5, 1, 2, 3. 5, 1, 2, 3. Og så gå ind på Victoria, like og subscribe, abonner. Det kommer nok til at stå lige her. Ja, hun mangler kun 9 abonnenter til at gå live, og vi vil virkelig gerne have, at hun går live. Og den sidste hurtige ting, gå ind på Ava Banana, eller søg på det. Like og subscribe, for hun vil virkelig gerne have det. Så det var de 3 ting. Okay, så vender man den om, og så gør vi egentlig bare det samme. Lige her. Tager bare lige den i hjørnet. Sådan her. Og nu bliver den der lige foldet lidt. Det er fint nok, det skal vi nok rette ud. Men så gør vi egentlig bare det samme med alle hjørnerne. Og så folder dem ind til midten. Nu burde den meget gerne også sådan her på den ene side. Og sådan her ud på den anden side, som det bliver foldet. Jeg har lige lidt dårlig kvalitet her. Super. Men så burde det meget gerne også sådan her. Så nu, der skal jeg egentlig bare lige vise jer, hvad I nu gør. Derfor at få det sådan lidt mere, så det bliver nemmere at lave det om til en fuldklap. Så folder vi bare lige op i de her sider og folder dem ud igen. Det er bare for, at det bliver meget nemmere for os at få foldet dem ud til en fuldklap. Så det, vi gør nu, det er, at man gør sådan her. Og så folder vi op her. I kan lige se det. Men så folder jeg bare op i hjørnerne. Og sådan der. Og jeg har allerede farvet en færdig, så den kan man bare lige tage og vise jer. Super, nu kan I lige se, hvordan en færdig en ser ud. Her har jeg egentlig bare farvet blå, rød, gul og grøn. Og så kan man jo for eksempel sige gul, så laver vi gul. Så står der sådan nogle numre herinde. Det kan jeg lige prøve at vise lidt mere, så jeg bedre kan se. Så sådan her ser man egentlig ud lige nu. Så når vi har lavet gul, så er der så nogle tal. Og når jeg gerne vil vise jer, det er, at man har jo sådan her. Så farver man lige sådan her. Farvede jo som sagt de her 4 i nogle forskellige farver. Og så skriver du numre i den anden del. Så skriver du så numre på hver af dem her. Og så kan jeg så vise jer det næste. Det er så, hvor man skriver nogle ting her. For eksempel her på 7 og 8. For eksempel på 7, der står der, giv en krammer. Og så på 8'eren, der står der så, løb til stuen og tilbage igen. Og det gør man jo så bare på alle, der finder man jo så bare på andre, for eksempel 1 og 2. Der står der skip på 1'eren, og lav et hjerte med din hånd på 2'eren. Og det var egentlig bare min lille diagram. Lad at lave en